velkommen til den her video. I dag har vi hørt noget larm ude i vores have, så vil vi lige gå ud og kigge, om vi kunne finde vi forstår det ikke helt, fordi vi har aldrig hørt den lyd før. Nej, det er sådan noget. Jeg ved ikke lyden, ikke? Det var lidt, for det var nogle forskellige lyde på noget tidspunkt. Så nu går vi lige ud. Nu må jeg ikke lige se, hvor vi er på grunden, så det er lidt underligt. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men der er noget larm nogle steder. Ja. Ja, og det er virkelig, virkelig underligt. Mm-hmm. Og jeg er sådan, Maja og Ellie, i går aftes fik vi ikke lige gjort det, fordi da vi skulle til at sove, var det sådan... Og ja, det er så mærkeligt. Hvad var det? Ja, og nu vender vi lige kameraet om, så I kan kigge, hvor vi kigger. Okay, ja. Så. Altså, der er ikke noget her. Nej. Ej, hvad var det? Jeg hørte noget her. Ej, hvor mærkeligt. Ej, ja. What the fuck, det føles som om det kommer herovre. What the hell? Hvad er det? Oh my god, hvad er det? Hvad er det? Hvad er det for nogle handicap? Okay, vi var lige tilbage, når vi har fundet ud af, hvad det er. Piger, vi går altid lige ind og henter noget, så vi kommer tilbage lige om lidt, okay? Vi ses lige om lidt. Bliv lige her, okay? Ja. Ej, hvorhen er de? Nej, de er Nej. Fuck, hvorhen er de? Jeg lige kunne høre en larm. Ja. Så jeg kigger Det lige. der. Hvad filen er det? Det er pigerne. Eller de der aber-lort. Kommer vi! Vi kommer nu. Hvad laver ad? Hvad er det der? Hvad er det der? Det er noget flat. Ej, ad. Vi troede bare lige, det var sådan noget slik, man kunne spise. Så har lige spist en ting derfra. Ej. Jeg tror, jeg kommer til at spise en finger. Ad. Jeg skal spise en slik. Ja. Så, hvor skal I egentlig hen nu? Jeg skal til Carnival. Hvorhen? Til New York. Og spise slik. Det tror jeg ikke lige, pige. Hvor skal I hen, piger?